Kommer de med, eller? Han kommer sådan. Ja, okay. Ja. Kom ind her. Skal vi køre nu? Jeg skal på gårderen. Kan jeg ikke komme med der? Så er det godt. Det er godt. Jeg ved ikke, om I vil med på videoen, eller så kan jeg eventuelt stå der. Ingen fare. En god aften. Tak, detsamma. Tak. Det är 10, eller? Ja. Ska vi se maskinrum eller? Ska vi? Hvad skal vi udholde pulten i hvert fald? Ja. Måske nummer. Vi har allerede set en vare, så det er det samme. Det er ret. Ja. Det er måske godt tænke at se, at snuden til den lille, vi har kørt i. Så skal vi holde skål.